Hej. Dette er et nyhedsbrev. Og de nyheder, jeg gerne vil præsentere, det er først og fremmest et kursus for kvinder, som hedder Ind i kvindeligheden. Og den anden nyhed, det er et kursus, et weekendkursus, som jeg laver sammen med min søster, som hedder Talassi Ørting. Og hun laver mange spirituelle ting og sager, og har sit eget sted også. Men det her weekendkursus, det foregår i oktober, inde i Villa Vinter, der hvor seksologuddannelserne foregår. Men først så vil jeg lige fortælle om Ind i kvindeligheden. Det er et aftenkvindekursus, som foregår over 7 aftener i september, oktober, november og december. Og det starter den 15. september. Og så vil der valgfarte en masse kvinder til, og så skal vi snakke og lave øvelser for opgaver, alt muligt om kvindelighed. Om at komme mere ind i alt det kvindelige, det gode sted at være. Ikke? Vi har aset og vi har maset som mænd i mange år egentlig, og vi sidder tilbage, mange af os sådan, gud, hvor blev det hele af, og hvad gik jeg glip af? Ikke? Mange kvinder i dag føler, at de er gået glip af rigtig meget. Hvor blev alt det sjov? Hvor blev festerne af? Hvor blev al romantikken af? Hvor blev alle de kulørte postkort af med søde ord? Og, ikke? Det er ligesom, vi knokler, og hvornår er det sjovt? Så det her kursus, det handler faktisk om at få mere energi og glæde ind i vores liv. Og få en større tiltrækningskraft. Og lære at være åbne og sådan stråle ud. Så det bliver spændende. Og det kan vi jo læse om alle sammen på hjemmesiden, på min hjemmeside, johanørting.dk. Så er der lige det andet nyhed. Den anden nyhed der, det var kurset med min søster. Det her weekendkursus, som ligger den 20. 21. 22. oktober. Og det er fredag aften, og så det hele lørdag og lørdag aften, og søndag til søndag eftermiddag. Og det handler om kærlighed og hedder Love to Love. Og det handler om kærlighed på mange måder. Kærligheden til os selv, kærligheden til andre, kærligheden i det hele taget, og hvorfor er vi her på jorden, og kom ind til kernen af, at vi jo er kærlighed, og kærlighed er ikke noget, vi løber efter. Kærlighed, det er noget, vi er. Og vi kan faktisk være kærlighedsmagneter, hvis vi åbner for det. Vi kan faktisk stå her og være selveste kærlighedsgud inden, hvis vi bare ved, at vi er det. Men der vil være forskellige afdelinger, eller hvad kan man kalde det, forskellige strukturer med Talassi, som min søster hedder, eller med mig. Der vil være noget med Talassi, noget med jorden, og sådan vil vi skifte hele tiden. Og det bliver super spændende og dybt. Og der vil det tror jeg, det bliver sådan et kursus med mange indsigter om sig selv. Om meget, altså der kommer vi tæt på. Ja, og så har vi da også en lille ekstra nyhed, som er en lille sex talk night sammen med Jesper Bay Hansen. Har jeg sex talk night den 31. august om lykke. Og jeg fortæller om lykken i sengen og i parforholdet. Og Jesper, han fortæller om lykken generelt. Han er specialist i lykke og har lige skrevet en bog om det. Så der skal I komme. Det er en god aften. Rigtig spændende aften. 31. august om aftenen kl. 19. Og du kan tilmelde dig hjemmesiden. Og så har vi så også den 6. oktober, er der også en sex talk night, som handler om tantra. Men det kan jeg komme tilbage til i det næste nyhedsbrev, jeg laver senere. Nå, det var så dem. Det var opsummering. Er du klar? Opsummering ind i kvindeligheden start. 15. september. Love to Love. Weekendkursus. Talassi Ørting og Johan Ørting. 20. 21. 22. oktober. Sex Talk Night den 31. august om lykke. Og den sidste Sex Talk Night den 6. oktober om tantra. Og tak fordi du lyttede, virkelig. Jeg håber vi ses.